Så er han en morder. Nå, hvor
så er det ikke bare dem, der rent faktisk, som vi kan læse om i Horsens Folkeblad, der har slået en anden ihjel, der er morder. Nej, pludselig, hov, så vi involverer alle sammen. Fordi vi er ind under det med, bare vi lukker vrede ind i vores hjerter og tordner imod en eller anden, eller mod undskyld, du sidder lige for os, og det går ud og rejer. Så ser Gud os som morder. Så følsom er Helligånden. Og så er der det der med, så kan man også sige, nå ja, det med at bedrive hår, jamen hvis man skulle se en eller anden kvinde eller mand, der gør det, jamen så kan man jo rigtig sidde og sige, her og så videre, sætter der nogle folk, ikke? Men ved I, hvad Jesus siger? Sådan siger den gamle pagt, men jeg siger jer, at hvis bare en eller anden lukker urene tanker ind i sine tanker, så er det at bedrive hår. Og så pludselig, så lukker mange mennesker munden, fordi så ser man, nå, skal der ikke mere til? Nej, tænk sig, når vi taler om Guds hellighed, så skal der ikke mere til, før du er en synder. Og ved I hvad, så står vi der, at vi faktisk dagligt har brug for at bøje os ind under Golgatas kors, for at søge Guds nåde. Og der står her, hvis vi siger, at vi ikke har synd, så bedrager vi os selv. Og sandheden er ikke i os. Og ved I hvad, der findes mennesker, de trøster sig selv ved at finde alle andre menneskers fejl. Det er underligt. Det er der også kristne, der gør. Og det er lidt, fordi så kan man ligesom stille sin egen urolige samvittighed ved at pege på nogen, der gør noget, der er meget værre end det, man selv gør. Men det fører ikke til retfærdighed. I ved godt, det er den her med ham tyven, han var inde i en forretning. Og så snubser han lidt der inde i en tøjbrænd, så snubber han lidt, han skulle bruge der. Og så så ekspedienten, og så ekspedienten sagde, hov, sagde han så, kan du lige lægge det til side der, eller lægge det tilbage. Men ham her, han tog det ud af forretningsdøren, og ekspedienten efter ham, ud på gaden, og han løb efter ham her og råbte, stop tyven. Og tyven han løb, og flere og flere, de sluttede sig til det her opløb, og så til sidst, så var det en helt flok, der løb efter den her tyve, og de råbte der sammen, stop tyven. Men tyven der, han var jo ikke dum, vel? Så han drejer om et hjørne, og så trækker han sig sådan ind i en døråbning, og stod en plemt helt op derinde. Og så så han, at de løb forbi flokken, og de råbte, stop tyven. Så ham ud af den der døråbning, og han løb med i den der flok, og han råbte med, ligesom de andre, stop tyven. Sådan undgik han at blive arresteret her. Og samtidig så vil det næsten være sådan, at vi føler os retfærdiggjort, og tror, at vi slipper for straf, ved ligesom at pege på alle andres fejl. Vi tror, at vi kan hæve os op ved at udpege alle andres svagheder og fejl. Og det skal vi passe meget, meget på med, fordi det er et stort bedrag. Det er noget, der ligger til alle mennesker. Og der ligger også i det der med, så står det, så er sandheden ikke i os. Så er sandheden ikke i os. Og hvem er det, der giver os sandheden? Det er sandhedens ånd. Så er Helligånden ikke i os. Og der står her, men hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig. Så han tilgiver os vores synder og renser os fra al uretfærdighed.